Hun er oprindeligt fra Esrum, men bor i dag i Esbønderup. Hun er uddannet skolelærer og har i hele sit liv arbejdet på Græsted Skole, inden hun gik på pension. Hun bruger i dag en masse timer i frivilligcenter i Græsted, hvor hun hjælper flygtninge med blandt andet sprog og personlige møder. Og for det arbejde er hun netop blevet tildelt årets frivilligpris i Gribskov Kommune. Hun er også medstifter af vendetjenesten, hvor hun er med til at skabe bånd mellem danskere og flygtninge. Og så står hun for at indsamle tøj, møbler og andet godt, der kan komme flygtningene til gode. Denne ugens profil er Anna Margrethe Steffensen. Hvem er du? Jeg hedder jo Anna Margrethe, og jeg bor i Esbønderup. Jeg bor lige ved siden af jer, faktisk. Og jeg har været lærer på Græsted Skole, da jeg arbejder, og nu er jeg pensionist. Hvad arbejder du med? Nu. Med flygtninge. Og kun med flygtninge. Integration, frivilligcenter, Græsted. Der er jeg rigtig meget af tiden. Hvad er din baggrund for at arbejde med det? Jamen, jeg har faktisk ingen baggrund for at arbejde med flygtninge, udover at eftersom der kom mange flygtninge til Danmark, og jeg synes, der var mange ting, man kunne hjælpe dem med, så meldte jeg mig i integrationsgruppen og sagde, at jeg vil gerne hjælpe dem. Og jeg startede faktisk med at lære dem dansk. Vi havde noget sprogtræning op på frivilligcenteret. Og så hjalp jeg dem, hvis de skulle til kommunen og snakke. De havde jo svært ved at forstå, hvis jeg så kunne hjælpe dem lidt. Så har jeg hjulpet nogen med at få et andet sted at bo. Nogen, der gerne ville have en bedre lejlighed. En indre tongen der. Dem fandt jeg en god lejlighed til. Så hjalp jeg dem med alt muligt med at flytte og sådan noget. Og ja, der er mange, mange andre ting, jeg hjælper med. Ja, du har lige fået tildelt årets frivillige pris i Gribskov Kommune. Hvad betyder prisen for dig? Den betyder meget. Egentlig ikke så meget for mig personligt. Men den betyder meget for integrationsgruppen i Græsted, at vi bliver anerkendt for det arbejde, man går og laver. At kommunen sætter pris på, at der er frivillige, der hjælper alle vores flygtninge. At vi får flere og flere til at gå ind og blive frivillige, og vi får flere og flere familier, som kommer og tilbyder, at de gerne vil være kontaktfamilie for en flygtningefamilie. Så vi er med til, at de flygtninge, der kommer her til Gribskov Kommune, bliver behandlet rigtig godt. Bliver behandlet retfærdigt og værdigt, og de får en god tilværelse her, mens de bor her også. Okay, det er dejligt at høre. Du er medstifter af vendetjenesten. Hvad er det for noget? Ja, det er Helsinge Frivilligcenter og Græsted Frivilligcenter. Der var vi nogle stykker, der gik sammen om at danne vendetjenesten. Og formålet med det er at gå ud og finde nogle danske familier, eller en dansk enlig, det behøver ikke at være en familie, det kan også være en enlig person, som er interesseret i at lære nogle flygtninge at kende. Og jeg kender jo rigtig, rigtig mange flygtninge, fordi jeg har arbejdet med det i mange år. Så matcher vi. Vi finder ud af, hvem den danske familie er, og vi finder så en flygtningefamilie, der passer godt sammen med dem. Og så inviterer jeg dem sammen, og så lærer de hinanden at kende. Og så tager den danske familie sig af flygtningefamilien. Det laver vi i vendetjenesten. Okay. Hvad er det, der gør, at du vil bruge så meget tid på at hjælpe flygtningen? Det er, fordi jeg synes ikke altid, at flygtningen bliver behandlet rigtigt i Danmark. Jeg synes, man skal gøre meget, meget mere for at hjælpe de flygtninge, der kommer hertil. Fordi hvis man kigger på hele verden, så er der jo millioner, millioner af flygtninge i dag. Det er kun en ganske lille bitte del, der kommer her til Gribskov Kommune. For øjeblikket tror jeg, at der er noget med 300, måske 350 flygtninge. Hvis ikke vi her i Gribskov Kommune kan gå sammen om at hjælpe de få flygtninge, der kommer hertil, så ved jeg slet ikke. Og det er det der, man kalder det, at man tager ansvaret. Jeg synes, man alle sammen, der bor her, har et ansvar. Vi skal alle sammen hjælpe hinanden med at tage godt imod vores flygtninge. Derfor.
Jamen, det er jeg helt enig i. Det var sammen godt. Med prisen fulgte der 5.000 kroner med. Hvad vil du bruge pengene til? Altså, jeg har næsten allerede brugt dem. Det er forfærdeligt. Og det er svært. Altså, ved du hvad? Aftes, der sad jeg faktisk sammen med en helt stor flok unge mænd nede på frivilligcentret. Mellem 16 og 25 år. Og jeg spurgte dem efter, hvad vil I gerne ud og opleve? Skal vi tage en tur til Hillerød og bowle, eller skal vi tage i parken i København og se en fodboldkamp, eller skal I på fisketur? Fisketur, sagde de alle sammen. Fisketur! Så jeg måtte jo ringe til Helsingør og høre, om der var sådan en af de små både der, der sejler ud på sundet, hvor de kunne komme ud. Og der var en rigtig flink mand. Han har et firma, der hedder Elida, tror jeg, det hed. Og der kunne jeg lege en helt båd med plads til 30. Jamen, siger jeg, jeg har jo kun 5.000 kroner. Nå, sagde han. Det er så til 20, der kan komme med ud. Hvad så med de sidste 10? Så ringede jeg til Hørsholm, for der kender jeg nemlig nogen nede, der også har flygtninge. Og siger, har I ikke lige 10 flygtninge, der var med på en fisketur? Jo, det havde de. Så nu skal de ud og fiske, for hun betaler også lidt. Og jeg betaler de 5.000, og hun betaler lidt. Så de skal ud og fiske. Det glæder mig at høre, at det bliver brugt til noget godt i hvert fald. Det hvordan ser en fremtid ud for at arbejde med at hjælpe med flygtningen? Ja, det ved jeg sørme ikke, hvordan fremtiden ser ud. Den kan man jo ligesom ikke kigge ind i. Men jeg vil håbe, at den bliver ligesom det har været de sidste par år. Hvor jeg bruger en masse tid på flygtninge. Og starter en hel masse. Det her nede med genbrug, det er jo ret nyt her efter sommerferien. Op på frivilligcenteret skal vi til at starte en mødergruppe. For de der flygtningemødre og også nogle danske mødre, som har små babyer. Fordi flygtninge, de vil jo gerne være sammen med danskere. Og de vil gerne lære at snakke dansk. Og så var det en måde at bringe nogen sammen på. Så nu hver onsdag formiddag 2 timer, så kan de der mødre komme ned. Også dem, der har mave på, de må godt komme med, inden de får baby. Og der er mange, mange andre ting, som jeg bruger tid på. Okay. Hvordan ser fremtiden ud for dig? At jeg får rigtig travlt. Rigtig travlt. For jeg tror, der kommer flere flygtninge. Og det glæder jeg mig til. Det kan jeg også godt forstå. Og du skal have tusind tak, fordi du gad at bruge tid på os, og du lige gad at give det interview. Tusind tak for det. Tusind tak, fordi I ville komme herned og høre på mig, for jeg vil rigtig gerne snakke om flygtninge. Det er altså ikke bøjler, vi mangler, hva'? Og du har fundet alle skjorterne, Nene? Ja, alle. Skjorter, og de er lagt fint sammen? Ja, hvorfor? Du er bare så god. Ja. Kan du ikke finde noget, du kan sætte på? Måske en jakke. Til hvem? Nej, den er for lille til dig. Det er for lille! Ja, jeg har. Ja, må. Håndklæder har vi altså nok af. Det behøver vi ikke sådan lige at have. Godt nok arbejde, jeg har fået dig sat på der, hva'? Er det ikke sjovt? Ja. Og ved du hvad, de der, dem smider vi altid ud. Dem bruger vi, siger vi bare. Ah. Er du stærk? Ja. Okay. Hvor er det flot, det du laver. Hold da helt. Et fint sæt tøj. Hvorfor lægger du det sammen nu? Du synes, der skal være lidt mere plads? Mm-hmm, ja. Yeah, okay.